God morgen. God mandag. Så er jeg op. Ondt i ryggen, fordi jeg ligger der og ligger der. 12 år har jeg bare ligget med ting. Overvægt, jeg må tænke godt om med min vægt igen. Den er kvart og 8. Så jeg skal lige på min netbank af en mulig. Og så skal jeg også med mit budget, jeg tror jeg kan se, jeg kan se betalinger og sådan noget. Så må jeg lige dele videoen op i to dele. Nej, jeg tror jeg kan se alle betalinger, så det er et pointe, så det er 61 på min engelske her. Nej, jeg tror jeg kan se mine betalinger for den 2. april. Så jeg skal renskrive mit budget og sådan noget. Så der skal jeg lige lov til at vågne. Så vi gør klar til det. Papirer ind og sådan. Det der papir, jeg bruger det andet. Jeg retter tallene i det andet. Det der. Så jeg tror kun falder 10 kroner eller sådan noget. Men det er altså også bedre, det falder 10 kroner. Afdragen, det stiger 700 kroner eller sådan. Så der står altså 10.000 nu. Jeg har mulighed for at bruge 10.000 på den der. Og 8.000 på den der. Så det er det, jeg skal lære. Det, jeg skal jo ikke tænke på, det må jeg ikke tænke på den måde. Det der, mit rådighedsbeløb, det er jo altså de penge, jeg har tilbage, der er under min YouTube-penge. Nej, de penge jeg har til rådighed, det er min opsparing og penge jeg har tilbage og efterregning. Det er jo ikke hvad jeg har mulighed for at stifte ny gæld. Ja. Så min økonomi har jo været vendt på hovedet i mange år, så jeg regner det der med penge til mad og ting og sådan noget. Altså kreditmax. Så det er jo det, det er jo helt forkert jo. Så, og det gør man, når man har haft gæld i mange år. Så går man og, sådan, og regner, hvor man har sådan penge rundt omkring. Nej, når man har levet sådan mange år med gæld, med alle mulige kreditter, så går man op, når man har betalt afdrag, for eksempel det der rentefri shopkredit. Så har jeg så haft 1000 kroner til rådighed der. Så har jeg så gået og brugt det til mad, så jeg betalt regninger jo. Så har jeg så brugt i flere år, har jeg jo brugt de der penge til mad. Også med kassekredit nummer 2. Så det har jeg jo stadigvæk brugt den der indtil nu. Den der kassekredit nummer 2 er jo også trukket næsten hen minus 20.000. Det er den jeg skal stoppe helt med nu også. Den der kassekredit 2 skulle stoppe helt med at bruge af fra nu, ikke? Så altså på et tidspunkt kommer det til at stå over 30-40.000 der. Så jeg kommer til at have 30-40.000 mulighed for at bruge, men så jeg kommer stadig til at rende rundt. Nej, jeg prøver at forklare, jeg kommer til at rende rundt uden penge som nu. Og samtidig har jeg 2x40.000 på en kassekredit, som jeg ikke kan have brug for. Så til at gøre noget med min vægt igen, må jeg komme på diæt, fordi der er noget at gøre med mine rygproblemer også. Hvis jeg gerne vil rejse, eller alt muligt andet at snakke om, og gummibåde, så kan jeg da ikke gøre noget, kan du nok gå rundt til. Thank you.
Så, men altså halvdelen af YouTube-pengene er sådan brugt. Jeg skal donere penge til benzin og sådan noget. Min gamle mor har haft fødselsdag. Jeg havde ikke nogen fødselsdagsgave. Så hun får en tank fuld benzin og lidt ekstra. Skal jeg bruge, hvad der bliver nogle penge tilbage, og dem gemmer jeg bare. Altså godt være, at jeg lige skulle afsted og købe 5 cola og sådan. Så i overmorgen onsdag, men du må lige se i gang noget, fordi jeg kan ikke se de endelige beløb, jeg skal betale nu. Det er det, jeg skal gøre nu. Jeg vil lige uploade det her, og så vil jeg gå på min netbank. Og så det er jo heller ikke sikkert, jeg kan ved ikke, om de er kommet nu på YouTube-kanalen. Nej, jeg skal også toilet og sådan noget. Så jeg vil stoppe videoen nu, fordi jeg skal have en masse små ting.